Hej folkens, jeg har ikke planlagt, hvordan jeg vil lave den video her 100% nu. Så det gør jeg, mens jeg laver den. Jeg bliver hver eneste dag, og jeg mener hver eneste dag, kontaktet af omtrent 10 mennesker på YouTube, omtrent 5 mennesker på Facebook og et par stykker på Twitch. Jeg bliver kontaktet af flere end det, men de her mennesker har det samme formål med deres henvendelse til mig, om man vil. De vil gerne have et shoutout. Nu har jeg igennem de sidste... Hvor længe har jeg lavet YouTube på den her kanal? De sidste par år. Vokset ret meget her på YouTube. Og min kanal er blevet en af de større danske kanaler, og det er jeg super glad for. Men jeg har trods alt også arbejdet ret meget for det. Jeg har gjort mig umage, jeg har knoklet rundt af bukserne. Jeg havde en lorte computer, men jeg gjorde altså mit bedste alligevel for at få noget ordentligt udstyr. Få lavet et ordentligt resultat med dårligt udstyr, fordi min computer var virkelig dårlig. Nu er jeg den her lykkelige situation, at Sharkgaming har været awesome. Vi kan lige gøre sådan her, at Sharkgaming, at Sharkgaming har været awesome og lavet mig låne en computer hos dem, som jeg så kan bruge for at lave videoer i bedre kvalitet, og det er jeg dem evigt taknemmelig for. Jeg har flere gange lavet både Facebook posts og videoer, hvor jeg fortæller, at beder mit shoutout, det er det samme som en garanti for, at man ikke får et shoutout. Og det er den simple årsag, at jeg synes, at shoutouts er noget lort. Men jeg tænkte, nu er der så mange, der har spurgt. Jeg tror, fra de begyndte at komme ind, de her shoutout requests, så jeg ved godt, nogle af dem, det er de samme og sådan noget der. Men fra de begyndte at komme ind, der tror jeg har modtaget omtrent 10.000 anmodninger om et shoutout. Den her video, der vil jeg give jer 500 shoutouts. Og det vil jeg gøre lige noget også af, fordi lad os nu sige, at jeg lavede en video om ugen, hvor jeg lavede shoutout. Det gør jeg ikke, så ro på. Men lad os nu sige, at jeg lavede en video om ugen med shoutouts. Så ville det være omtrent det niveau, vi skulle op på. Fordi jeg skal indhente noget af det gamle, og der kommer mere til, og med det samme man laver shoutouts, så er der flere, der vil have shoutouts. Og det er en af grunden til, at jeg ikke gør det. Men jeg vil give 500 shoutouts i den her video. Og den her gang, der har jeg faktisk selv bedt om at få navnene på de folk, som gerne vil have et shoutout. Men jeg gør det lidt anderledes. Fordi for at man kan nå at lave alle de her shoutouts, så er vi nødt til at sætte tempoet en lille bitte smule op. Så det vil jeg gøre. Men vi starter fra toppen. I kan godt se, hvis jeg laver sådan en video i ny og næ, hvor meget får I så ud af det? Hvor meget får de folk, som ser videoen, ud af det? Hvorfor skulle de vælge at gå ind og se lige præcis din kanal, når den er nævnt imellem 500 andre?
Kan vi ikke prøve at lade være med at blive om shoutouts, og i stedet for koncentrere os om at lave godt materiale? Jeg lover jer, at når jeg finder nogen på YouTube, som jeg synes laver vanvittigt godt materiale, og som jeg tror har brug for et lille boost, så skal jeg nok hjælpe dem. Jeg skal nok skrive en mail til dem, hvor jeg siger, hey mate, prøv at høre her, hvis du gør sådan og sådan, så tror jeg faktisk, at du vil kunne få mere held i sejlene. Eventuelt, eller mere vind i sejlene hedder det, eventuelt vil jeg give personen med i en video og hjælpe personen. Og så lad jer vurdere, om I har lyst til at gå ind og subscribe på ham. Fordi hvis I ikke har lagt mærke til det, så i langt de fleste videoer, hvor jeg har folk med, der har jeg også et link til deres kanal, hvis de har en kanal på YouTube, eller hvis de gerne vil have et link i beskrivelsen. Hvis de ikke, så er der ikke, fordi det er der ingen grund til. Hvis de siger, Brian, jeg behøver sgu ikke noget link i beskrivelsen, så synes jeg, har jeg endnu mere lyst til at lægge et link i beskrivelsen. Fordi jeg kan godt lide, at folk har god stil, og jeg synes, det er super god stil, at man gør noget for at være med, og ikke for at få noget ud af det. Jeg håber, at den her video, den giver mening. Og jeg håber, I forstår, at det hele er med glimt i øjet. Og de folk, som jeg har nævnt her, har jo ikke skrevet til mig. Eller det kan godt være, der er nogen af dem, der har. Men her har jeg faktisk bedt de her folk om deres navne. Bare for, så jeg havde en masse navne, jeg kunne læse op. Og så speed op, så vi kunne gøre videoen en lille smule sjov at se på. Jeg håber, I forstod budskabet i den her video. Right from the back, signing off. Peace.